Sorry for mig. Jeg løber nu. Hej. Han vil ikke sige noget. Nej, så må vi skrue lidt op. Er vi helt sikre på, at han har noget med det her at gøre? Ja. Hvorfor? Men så bortset fra, at han ikke siger noget, så er han ren straffetest. Der er simpelthen noget, der ikke passer her, Lund. Der er noget, der er galt. Jeg mener, han kunne have slettet alle spor, han kunne have gjort det rent efter sig. Ja, det gjorde han så ikke. Skal vi gå ind? I sagde, I havde beviser? Ja, vi havde ikke nok. Og jeg er ked af det, men vi har ikke... Nej, men hvor mange skal I have? Hun har været i hans lejlighed, hun har været til festen, hun har været i den der garage. Og jeg kommer hele tiden tættere på. Hvad med at sige, du godt kan forstå? Har du prøvet at ringe til ham? Jeg hader, når han ikke gør det. Men Rama er ikke kommet hjem. Men altså, jeg kan jo ikke... Ved vi, hvor Birk Larsen er lige nu? Det sidste, jeg hørte, var, at han har været hjemme hele dagen, og nu er taget over sit hus over i Humleby. Tjekker, om han er. Jeg har næsten lige tjekket. Har du sendt nogen over efter Skærbæk? Nej, det har jeg ikke. Hvorfor ikke det? Der er ikke noget i den kælder. Klokken er 21.03, og du er anholdt. Over gemt hende i kælderen. Nålen, du skal nok få lov til at snakke. Kør hende ind på gården. Og få fat i Skærbæk, inden han gør noget. For satan, fortæl det mig! Lund, det er ikke mit ansvar. Så spørg for fanden, hvem er det, han er kørt med? Stop bilen. Vi fandt ikke noget på Grønningen, heller ikke på hotellerne, og der er ikke noget med hold. Der er kommet noget til dig fra Sverige. Står en fyr nede i gården, som gerne vil have, at du kommer ned i kvarter.